Frikast Danmark. Meget nervøst. Og når Katak kommer i boldbesiddelse, så har de mulighed for at tage timeout. Markering for passivt spil. Mads Mensa. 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 Ja. Udligning. Mads Mensa Larsen. Med sit første mål i kampen. Og altså, timeout-kort, det kommer i løbet af meget kort tid. Halv minut igen. 30 sekunder. Trækker den lidt længere. Malash. Og der kom den. Og det var ikke langt fra, der var tæt på en angrebsfejl. Men fakta er, 18 sekunder tilbage. Timeout fra Qatar. Kom så, Danmark. Malash, Kabot. Kabot. Markovic. Og et spilstof vil være kærkommen. Det kom der. Der kom boldbesiddelse til Danmark. Løb! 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 Ja! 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 Mikkel Hansen afgør det i sidste sekund. I aller sidste sekund mister Qatar bolden, og det er... Det ligner jo sådan lidt... Beijing 2008. Ja, det ligner sådan lidt Hans Lindberg. Det er fuldstændig fantastisk, og det her, det kan få så store konsekvenser. Ikke bare fordi Danmark har vundet 26-25, men fordi Gudmundsson viste modet der, fordi han fandt ud af, at han havde faktisk rigtig, rigtig mange spillere at tage af. Inden med Morten Olsen, inden med Michael Damgaard, Mads Mensa kom med, og så har han stadigvæk en godt spillende Mads Christiansen og Kasper Søndergaard er klar os. Det er et meget bredere mandskab, men det er først og fremmest en landstræner, der har fundet ud af, vi kan også bruge de små og hurtige Olsen og Damgaard. Det var en stor dag for dansk herrehåndbold. Danmark er klar til kvartfinalen med sejren her på 26-25 over Qatar. Det var godt nok noget af en tur, vi måtte igennem her. Men hvilken afslutning. Der var også den der mod Makedonien i 2012, hvor det hele gik Danmarks vej i sidste sekund. Det endte med, at Danmark blev europamester. Lad det her være en kickstart til en stor olympisk oplevelse. Hvilket drama. Og den store danske aften, den fortsætter naturligvis hos os.